med usikkerheden, de sælger. Og det har vi bidt på krogen, ikke? Altså, jeg skal have en buttlift, jeg skal have en Brazilian buttlift, jeg skal have lip fillings, jeg skal have en større pik, hvad fanden det end er. Jeg skal have hår igen, ikke? Jeg har ikke noget hår, eller hvad fanden det er. Og vi har gået med på den, vi har købt med på den. Ikke? Vi er lidt umodne, og vi er lidt barnlige, og vi er også traumatiseret. Og jeg snakker for de fleste af os, ja. De fleste af os er. Også hvis vi vil indrømme det, hvis vi vil kigge ind i os selv, så har vi været sindssygt materialistiske her i verden. Og vi har bare sagt, jamen det er der nogen, der fikser. Det er der nok nogen, der gør noget ved. Så nu er tiden til, at vi selv gør noget ved det. Og vi tager vores suverænitet tilbage, og vi modner os. Og vi bliver venner, og lægger stridsøkserne til side, og begynder at arbejde sammen. Og skaber en ny tilværelse, baseret på bedre værdier. Og en form for fælles bevidstheds forståelse af hinanden og vores rolle i livet med hinanden. Uanset hvad man kalder det. Og det behøver ikke være et eller andet indre missionsk religiøst. Det er bare en pissegod idé. For overlevelsens skyld. Og fordi det er meget fedt at leve sammen på den måde. End det er alle sammen jagte elitens gulerod, som vi alle sammen har spidse albuer for at nå op efter. Og få det til at være elendigt hernede for hinanden. Og gå rigtig meget op i at have den større græsslåmaskine, eller de større patter af naboen, og en større bil. Men vi skal egentlig bare have det godt. Så jeg tror, at vi mister, altså vi kommer ud i en situation, hvor vi stiller os selv spørgsmål, er alle de her materialistiske ting så vigtige? Er alt det her, jeg søger, så vigtigt? Eller er det vigtigt, at vi har det godt med hinanden? Har jeg det bedre af at have mere naboen, eller har det bedre af at se naboen som en god kammerat? Det finder vi ud af i fremtiden. Men jeg tror, at valget er vores, og vi kan sagtens klare det, hvis vi gider. Så det bliver pisse spændende at se, hvad der sker. Men hold på hat og briller. Fordi at dem, som har haft kontrollen for længe, de ønsker også tydeligvis ikke det bedste, det de har gjort i lang tid. Så den eneste mulighed, vi har, er for at arbejde sammen. Så lad os gøre det. Og ellers så ender det bare med at være hver mand for sig. Og det bliver bare et ragnarok til, at vi slår os selv ihjel. Og det ønsker jeg. Men selv hvis vi gør, så har jeg gjort min fred. Men det ved jeg, at der er rigtig mange andre mennesker, der ikke har. Så jeg håber også for dem, at de beslutter sig for at arbejde sammen. Kig på deres egoer, i stedet for at lade deres egoer tage deres sjæl med i døden. Så ofre deres egoer ved kærlighedsalter og forstå, at vi er mere, og de er mere. Og deres historier og identiteter ikke var alt, der var til livet. Og de kan godt tilgives, og det kan godt starte på en ny, og vi kan alle sammen godt gøre det bedre.